Jeg synes jo, at mad er det vildeste kick. Det for, altså fordi du kan gøre noget, altså du lærer noget, du kan, altså det med smag og lugt og alt det og konsistens og hele det der gammeldags, jeg jo er vokset op i, altså med respekt På den for, selvforsynende gård. ja, og respekt for, at jeg kan huske, jeg sagde til min mor og far, hvorfor spiser vi? Hvorfor spiser man ikke, altså hvorfor skal man ikke spise jordbær hele året og sådan noget? Og det var den der respekt for ligesom Tivoli i gamle dage, i hvert fald nu er det ved at være slut, heller ikke har åbent hele året. Altså hvis noget kan fås altid, så er det ikke fedt. Så den der respekt for, om vinteren er det de her grøntsager og den her slags, altså årstiden og det man også, altså der er jo også sådan helt, altså det er jo ikke fordi, altså jeg sidder jo ikke og skærer papayafrugter ud hver anden dag. Jeg synes simpelthen ikke, altså jeg tror ikke engang, de smager så godt som der, hvor de bliver dyrket, vel? Altså de er jo ligesom transporteret. Så hele det der, og så tror jeg bare på, at mad er jo også bare en kæmpe samlingspunkt for mennesker. Altså det har det altid været. Så jeg er jo ikke specielt fedt forskrækket eller noget. Jeg var lige sammen med en, der sagde, jamen jeg bliver tyk bare at kigge på en bagerforretning. Nej, du bliver tyk, fordi du går ind i den bagerforretning og køber noget. Altså man alt med måde, ikke? Og er jo gået, altså er jo sådan meget, at jeg laver selv ting, og det er altså ikke, fordi jeg er nogen klidmoster. Men jeg synes, det er fedt. Altså, der er ikke så meget i mit hus, der egentlig sådan bare købt. Og jeg kender ikke så meget til mærkelige farvestof og alt sådan noget. Men jeg tror bare egentlig ikke, det er så fedt. Og jeg tror ikke, det er nødvendigt, for jeg synes, det er mad, man selv laver, eller nogle andre selv har lavet. En virksomhed, der selv laver produkter. Altså, hvor det ikke er sådan noget totalt kunstigt. At det synes jeg bare smager bedre. Altså, det er sådan lidt gammeldags i det. Og det bruger jeg meget krudt på at lave mad og tænke på mad og købe mad og snakke om mad og spise mad. Altså det fylder helt vildt meget i mit liv, det der mad. Og man bare sådan, gud Anna, hvad fanden er der vejen med dig? Er du mærkelig eller hvad? Og jeg kan jo også godt erkende, jeg må også erkende, at det er lidt, altså at det er jo ikke alle i Danmark, altså det kan jeg i hvert fald se over i den lokale Kvickly på Amager. Det bruger de så ikke så meget. Altså, og det, de varer, tænker man, det kan da ikke passe, at de har købt så mange af de der poser med de der frosne kyllinge lå i til 15 kroner. Altså jeg synes jo, at hvis du tror, at du kan købe 4 frosne kyllinger for 100 kroner, og det er i orden kvalitet, så er du kraftedeme dum. Altså, der er sådan en mærkelig, altså, det er jo forbrugeren, der bestemmer, siger vi, og vi siger, at det er noget værd lort, de har i butikkerne. Men det er jo forbrugeren, der ligesom køber det. Og der er ikke nogen, der man kan jo tænke selv, ikke? Og når jeg går over i min lokale bager og kan få 12 rundstykker for 10 kroner, ej, det er løgn, 6 eller sådan noget, okay, og de smager da også derefter, ikke? Eller de smager bare ikke. Du skal bare spise alle 6 for at blive nogenlunde mæt. Altså, det synes jeg sådan, at folk er åbenbart ikke villige til at betale for det. Og jeg kommer meget i Frankrig og sådan i Sydeuropa. Jeg har jo rejst meget, hvor man jo i mange lande bruger meget mere krudt på mad. Altså, og meget mere, mange flere penge i forhold til, hvad de tjener egentlig. Men hvorfor er mad så vigtigt for dig? Jamen, jeg tror, at det er hele min opvækst, hvor mad jo betød utrolig meget, altså fødevarer, bær, altså bare det der, den der mor, der bagte 2 gange om ugen, det var fuldstændig mærkeligt, ikke? Altså hver onsdag og hver lørdag, ikke? Og hvad skal vi have at spise, og hvor kommer de der retter fra, og hvordan lavede din, altså hvordan lavede, og min mor, der fortalte, at hendes mor, hun lavede det på den måde, og hendes, altså det hele, hvad hedder sådan noget, det hedder, hele det der, liv, der er omkring mad, synes jeg er enormt spændende. Og jeg har sådan et gammelt hus nede i Frankrig, og det, man føler sig altså latterligt turistagtigt, ikke, når man går rundt. Men altså, de der tomater, man køber på det tog, altså, de kommer fandme fra det område der. Det er jo ikke nogen, de har transporteret fra et eller andet. Og, jamen, så kan du få nogle italienske tomater, der er super, men de kommer altså en time fra Italien. Det er jo ikke sådan, altså hele den der, og de der husmøder, og selvom de har jobs og karriere, altså, så går man bare rundt og mærker på de tomater, for at få de fedeste tomater, ikke? Hvor vi andre, vi tager bare en eller anden bakke, der enten er billigst eller rødest, eller altså alt efter. Sådan en helt anden kærlighed til mad. Det kan jeg godt lide. Og jeg synes med Vilhelm, der er 6 år, altså, jeg kæmper bare. Altså, jeg har lige haft ham i skole, hvor han kom ind til nogen, hvor vi også var med, og så, hvad skal vi have? Ej, det var nu heldigvis ikke ham, der førte dem, nogle andre børn. De der børn, der kommer ind fuldstændig vrang, sure-agtigt, hvad skal vi have? Ej, det kan jeg ikke lide. Og jeg var bare sådan, det siger du aldrig. Der er nogle mennesker, der har stået og lavet mad i flere timer. Du kan bare holde kæft. Du kan bare lade være med at æde det, hvis ikke du kan lide det. Du skal ikke sige, at du ikke kan lide det. Er du klar over, hvor kede er det, de bliver? Eller måske bliver man ikke ked af det, når man er 6 år, så tænker man bare, hvad fanden er det for en møg unge, de har med, ikke? Du gør det aldrig. Og at du tror, at det bedste i verden er pizza og burger,
Jeg skal kraftedeme lære dig, at der er andre ting i det. En burger kan være lækker. Jeg siger ikke, at du ikke skal spise pizza. Men du, altså, vi må heller ikke gøre det sådan, at hver gang der skal være lækkert hjemme, hvor, altså det kender jo nogen, så får de pizza, og så synes børnene, at pizza er det bedste i verden. Jeg siger ikke, at pizza er dårligt. Men så skal de den ondte med hylde, men i hvert fald lære, hvad en god pizza er. Og når børn, jeg laver selv pomfritter og frityrestarten og sådan noget, og jeg har haft børn på besøg, det er ikke sådan nogen, vi får os på McDonald's, det er ikke rigtige pomfritter. Du skal dø, barn. Du overlever ikke hos mig.